I løbet af de næste 25 år skal Danmark udfase alle fossile brændstoffer. Det betyder farvel til olie, farvel til gas og velkommen til grøn strøm. Men vi har en udfordring. Ja, nogle vil kalde det et gigantisk problem. Se bare her. Danmarks behov for strøm forventes at blive seksdoblet frem mod 2050. Vi skal bruge strøm til vores transport, vores datacentre og vores varmeforsyning. Og så skal vi bruge ekstremt meget strøm til alle de nye Power-to-X-anlæg, der skal omdanne energi fra vind og sol til brint og videre til grønne brændstoffer. Vi er helt afhængige af ingeniører til denne historiske omstilling. Ingeniører, der har viden om bæredygtige energiformer, og som kan skabe grundlaget for elektrificeringen af vores samfund. Og ingeniører, der kan skabe et integreret energisystem, hvor vi effektivt kan distribuere strøm til alle forbrugere gennem et moderne forsyningsnet. Men Danmark mangler ingeniører på alle niveauer, og drømmen om den grønne fremtid står og falder med, at vi får uddannet flere ingeniører inden for elektrisk energiteknologi. Ingeniører, der ved, hvordan man laver strøm i meget, meget store mængder. I Danmark har vi store ambitioner. Havvindmøller, solcelleparker og kæmpe store Power-to-X-anlæg skal bygges og kobles på vores elnet. Og vi er allerede i gang. Målet er at skabe et fossilfrit samfund, hvor vi ikke længere belaster vores klima, og hvor vi kan eksportere grøn strøm og energiteknologisk know-how til resten af Europa. Strøm er fundamentet for den grønne omstilling.